Altså, det startede med, at når man er fra Odense, som er en meget lille by, og man måske er sådan lidt genert, så går man meget med sådan, den der kreative form indeni. Og egentlig så startede jeg faktisk ud med dans. Min mor var danselærer, så jeg er sådan vokset op med at sidde der i Odense, de der små danselokaler, og kigge på de der damer og tænke, fuck, det gad jeg godt. Men i virkeligheden så kunne jeg godt mærke, at sådan, jeg øvede mig lidt mere til at være hende der var i front, og forberede mig på en måde til sådan senere hen i livet. Men egentlig sådan musikdelen startede faktisk ved, at jeg fik sådan en kalender, sådan en rigtig amerikansk kalender, det der, hvor man kan sætte sådan en kryds per dag. Og så sådan, havde jeg sådan nogle mål for mig selv omkring, og så skulle jeg kunne en Destiny's Child-sang, den og den dato, jeg skulle kunne første vers og andet vers, og jeg sådan øvede mig meget, fordi den del havde sådan ligesom fanget, at det var meget vigtigt, at hvis man ville noget inden for musik, om det var dans, eller om det var at synge, eller at skrive, eller whatever, så handlede det ligesom om det der med, at man skulle sådan øve sig rigtig meget, så havde man i hvert fald en god chance, når man kom de rigtige steder hen. Så jeg sad sådan med min Janet Jackson-sang og min Destiny's Child-sang hæfter, og bare sådan sad og tærpede de her sange her, men jeg gjorde det meget stille, fordi jeg tænkte sådan, ej, men altså, jeg kan både være danser og god til at synge. Så jeg gemte faktisk, at jeg godt kunne lide at synge foran min familie og mine forældre, indtil jeg var omkring 20 år eller sådan noget. Så musikken udviklede sig stille og roligt på mit værelse, hvor jeg så havde drømt om at ligesom komme til København, eller komme til New York, eller komme til LA og prøve at være omkring andre, der sådan turde tænke på samme måde, som jeg gjorde. Så det var ikke så mange, der gjorde omkring mig på det tidspunkt. Altså, jeg har hørt meget forskellig musik, så jeg bruger sådan... Jeg kan rigtig godt lide at være i sådan i det miljø, jeg har lyst til lige den dag. Når jeg for eksempel skal lave et track, så sidder jeg med i vores studie eller derhjemme og hører nogle forskellige produktioner. Og alt efter, hvad jeg har humør til den dag, vælger jeg at gøre det. Og det kan godt skifte i løbet af en session, hvor jeg skifter forskellige sange, fordi jeg bare lige pludselig har et andet humør, fordi der sker et eller andet udefra, der påvirker mig. Og selvfølgelig er det mega vigtigt, at Louis, som jeg laver musikken sammen med, han også er der. Men ellers så sidder jeg tit og laver ting alene, hvor jeg bare sidder og... Ligesom når man tegner, så sidder jeg bare og indspiller nogle ting og synger. Jeg tror, det er min kreative proces. Jeg er ikke så god til at sidde og skrive ned på et stykke papir. Sådan skriver jeg ikke tekster. Men jeg kan godt lide at lukke øjnene og sætte musikken på, og så bare køre derudad. Og så ligesom prøve at male mit eget billede. Og så går jeg tilbage og så klipper i teksten og begynder at forme ord. Og prøver at være lidt mere kreativ på den måde. Og så er det mega vigtigt, i øvrigt. Sådan lys, stemning, ligesom I har kørt med her for jer. Altså, mega vigtigt. Så det har vi selvfølgelig med i vores studie. Masser af planter. Altså, vi bruger nede i vores studie et lydkort. Og det er faktisk ret grineren, fordi vi er lige upgradet, fordi det er faktisk første gang, altså inden for et år, at vi har arbejdet med højtaler, ellers har vi faktisk arbejdet på headphones hjemme i Louis' soveværelse. Så vi har arbejdet på et Apogee-lydkort og en ganske skrabet almindelig MacBook og en mikrofon, vi ikke engang ved, hvad hedder, fordi det er sådan, ja, det står ikke engang på. Og så er vi simpelthen bare blevet enige om, at det handler mere om vibe. Og så har jeg også sådan, der er mange, der har været med i sådan fra starten af, hvor jeg udgav Rust and Bone, som var meget sådan sangeragtig, en sang, hvor jeg sådan er begyndt at bevæge mig længere hen mod noget, der er mere rappet og mere tunerpræget. Og det er simpelthen, fordi jeg synes, det er så fedt, det der med, at man kan bruge antarstrumenten som en form for instrument, altså at man kan lege, man kan lave dynamikker med det, man kan bruge noget equalizer, så det lyder totalt vildt, når man laver nogle lyde, som man aldrig ville have gjort ellers. Så jeg føler sådan, at Antares altså er blandt andet sådan en af tingene, som der som er med til at forme den lyd, vi har. Fordi vi bruger den på den måde, vi gør. Hvor andre er sådan lidt, hold nu op, du bruger for tuner. Altså, du kan sagtens synge, men det er slet ikke det, det handler om. Det handler mere om at bruge det som et instrument. Sådan. Så det er en af de ting, der indgår. Jeg prøver at fryse alt static ud. Altså for det første. Static er sådan hverdags larm. Det er vigtigt for mig at kunne sådan være alene, når jeg er i studiet. Jeg er ikke sådan en, der er god til fest og alle mulige inputs og sådan noget. For mig er det vigtigt at sådan isolere mig og zone ind i det, jeg gør. Det er sådan en af elementerne, der er super vigtigt i den proces i hvert fald. Min musikalske inspiration, det er meget sjovt, for i forhold til den der musikrejse, jeg har haft,
Der gik det sådan på et tidspunkt op for mig, at de artister, jeg godt kunne lide, det var kun enkelte sange, jeg egentlig godt kunne lide ved dem. For eksempel Whitney Houston var super nice, men hun havde sine bedre perioder, synes jeg i hvert fald. Og det samme i forhold til sådan noget som Brandy og Destiny's Child. Men jeg fandt ud af, at det, der egentlig var fællesnævneren ved alle de her, det var deres producer. Så i virkeligheden handlede det ikke så meget om artisten, det handlede om sangskriverne og producerne bagved. Og det var egentlig det, jeg var sådan tiltrukket af. Og der havde jeg en periode, hvor jeg begyndte at dyrke sådan utrolig meget Rodney Jerkins, Timberland, R. Kelly, altså alle dem her, der havde de her hits, som der bare sådan poppede op dengang. Der var sådan en æra, hvor der også bare blev lavet nogle videoer, der bare var sådan hjernedøde. Jeg kan huske, der var Missy Elliott, hun lavede de vildeste videoer. Det var sådan, hver gang Missy Elliott lavede en video, så sad man bare sådan, okay, hvad har hun tænkt sig at gøre? Altså, hvad for nogle visuals, hvad for nogle special effects, hvad for nogle koreografier? Dengang var koreografier bare sådan the shit, altså. Og det er sådan nogle ting, jeg faktisk sådan lidt prøver nogle gange at tænke, kan man sådan tage det med nu, uden at det bliver dated? Og det er faktisk nogle af de ting, som jeg går og arbejder lidt på for tiden. Prøver at få med og prøver at sådan inkorporere i de ting, som jeg laver visuelt også. Men også bare simpelthen få viben med. Fordi det er jo egentlig det, det handler om at lave alt det. Det handler om, at man skal være sig selv, og det handler om, at man skal suge til sig af alt det, som man bliver eksponeret for på den fede måde, og ligesom på en eller anden måde være sig selv i det. Og der er så mange genrer inden for hiphop lige nu, så man kan ikke rigtig bare sige, at man laver hiphop. Der er simpelthen så mange forskellige genrer, så det handler i virkeligheden bare om at lave musik og være sig selv, eller hvad man kan kalde det, hiphop eller pop, eller altså de der bokse der. Det handler om at finde de der rødder, man har i forhold til det. Nogle andre ting, som der gjorde forskellen for mig sådan musikalsk, det var Angel in Disguise med Brandy. Den der måde, det der korarbejde, der lå sådan i produktionerne. Altså, jeg kan huske, jeg sad sådan og tænkte sådan, hvordan fanden gør hun det der? Altså, hvordan gør hun det der? Jeg blev nødt til at vide, hvordan gør hun det der? Hun lyder så rar, hun lyder så mild. Det vil jeg også. Og så var det lidt grineren, fordi Louis, han havde blandt andet arbejdet med Brandy. Og så en af de første ting, jeg spurgte ham om dengang, det var sådan, hvordan laver hun det der kor? Jeg bliver simpelthen nødt til at vide det. Og jeg kan bare huske, han kiggede på mig og bare sådan, jamen altså, okay, det er jo bare lag. Så sådan, nå ja, selvfølgelig. Altså, det giver super god mening, men jeg havde bare været så obsessed med, jeg skulle bare vide, hvordan kan hun lyde sådan? Og det handler bare om klang og teknik, selvfølgelig. Noget andet, som også gjorde indtryk på mig, var helt klart, tror jeg faktisk, der var rigtig mange sange, der kom ud fra det her kollektiv med Timberland. Men Nicole Ray, hun havde en sang, der hedder Make It Hot. Og den sang, tror jeg, har været min yndlingssang for altid. Altså, jeg skrev engang en sang, hvor jeg rippede melodien, altså der var sådan 8 eller 9 eller sådan et eller andet. Og jeg synes, det var lidt shit, altså. Jeg har altid været fascineret af den der kollektive vibe af hiphop, hvor man kunne bidrage. Der var nogen, der sang, nogen, der rappede, der var nogen, der... Ja, alle bidragede med det, de var gode til hver især. Der var ingen, der prøvede at være gode til det samme. Og sådan er det også stadig den dag i dag med det, jeg laver, for eksempel. Der er vi alle sammen nogen, som der er omkring, som laver nogle forskellige ting. Visuelt laver jeg ting sammen med Sofie, som er mega sej. Laver musikken sammen med Louis. Får det mixet af Julian. Så siger deres fornavn, og siger deres efternavn, men Julia Barfod og Louis Vending. Og jeg synes, at jeg er nået til det sted musikalsk, hvor jeg kan lave det, hvor jeg føler mig fri. Hvor jeg føler mig fri nok til at tænke ud af boksen. Til visuelt, og det skal med det, jeg har lyst til. Hvis jeg har lyst til at være inspireret med siger et video, så er jeg sikker på mig og Sofie, hvis vores evner når dertil, kan gøre det. Jeg var på en rigtig spændende rejse. Så det er også sådan, det er lidt svært at sidde og sådan låse sig fast, når der sker så mange fede ting nu, som man heller ikke helt vil afsløre med, folk kommer til at se.